Mit navn er Egon Jensen, og jeg er ansvarlig for operations her ved Linak. Vores mission er at prøve at forbedre arbejdsmiljø og menneskers livskvalitet, og det bruger vi aktuatorsystemer, som vi sælger til OEM-producenter af forskellige applikationer. Det kan være hospital supply chain eller andre applikationer inden for hospital supply sektoren, eller det kan være vores ben til hæve-sænkebord eller alverdens forskellige industriapplikationer, f.eks. inden for landbrug. Vi har et forholdsvis højt lønomkostningsniveau i Danmark. Ambitionen ud fra det er jo at forbedre os, vores konkurrenceevne så meget som vi kan, og derfor arbejder vi rigtig meget med Lean. Vi arbejder rigtig meget med automatisering for at forbedre produktiviteten hver eneste år. Derudover vil vi gerne prøve at sænke barren for, hvornår kan det betale sig at lave en automatisering. Så hvis vi kan finde nogle billigere, nogle enklere, nogle smartere løsninger, inden for automatisering, så kan vi kigge på de produkter, hvor vi har lavere styktal, eller kigge på nogle af de delprocesser, som medarbejdere står og laver i dag, hvor man kan sige, kan vi hjælpe dem ergonomisk, kan vi hjælpe dem med at spare noget tid ved at putte simplere robotløsninger ind i de celler. Så er det noget af det, vi gerne vil arbejde med fremover. Årsagen til, at Linak har automatiseret så meget af produktionen, det er, at vi vil gerne have en stærk produktion her i Danmark. Og det kræver, at vi automatiserer for at fastholde vores konkurrenceevne. Og heldigvis har vi en ejer, som er villig til at investere i automatisering. I en af områderne, der er vi jo de seneste 5 år gået fra 0 til 38 robotter. Og det er jo bare et af vores produktionsområder. Men i forhold til de løsninger, hvor vi har brug for mere fleksibel automation, der er vi jo selvfølgelig med i MADE for at få nogle input til, hvordan kan det se ud i fremtiden. Så bruger vi GTS-institutter i Danmark til at hjælpe os i den retning. Altså det vi konkret arbejder på, det er at få lavet nogle løsninger, som kan gøre tingene billigere at automatisere. Og der, hvor vi har endnu sværere ved at automatisere, der kigger vi jo også ind i digitalisering, hvor vi kan sætte strøm til nogle af de her manuelle arbejdsprocesser og øge produktiviteten den vej rundt.